Og når vi kommer ind i Secret Base, så peger jeres kamera, så de kigger fra midten af rummet ud. Så de ikke får forklaret sig. Jeg skal lige have Regulus op her efter. Kan du fri? Tre sekunder til Cycles på løb. Jeg har ikke noget at tage pull med. Eller... Nej, det er helt i orden. Jeg når det den her gang. Og heller ikke til at skubbe med. Jeg tager den. Kommer der mæk der. Vi skal ud til væg.
Rolig, rolig med Psychos. Rolig, rolig, rolig. 7 sekunder til han må dø. Stop alt. Kan ikke ignite på 1 million eller sådan. Ja, det er bare nok ham, nok ham. What? Okay. Kan jeg få en mage buff? Lad os lidt på til venstre. Lad os på venstre for. Astalar. Hvornår skal vi løbe? Jeg har ikke fået nogen verifikation om Nex. Nej, du kommer ikke noget op. Jeg bruger den. Nej. Er det jo fordi, døde? Ja, ja, selvfølgelig. Ja, vi kender det jo. Ja. Husk, vi skal ud og lægge vores lort. Eller vi skal have nægt, og så lægge ud og lægge vores lort bagefter. Og ud og lægge vores lort. Og til højre for beam. Ikke risk it, ikke risk it. Husk at lægge jeres lort bagefter. Når I har lagt jeres lort, så skal vi ind og stack med paranoia. Og Nick skal falde prompte. Jeg skal ind til soak for mig. Vi skal også have Nikial, det kan vi ikke. Ja, vi lægger os.